Vi står her med startområdet i baggrunden til 4. afdeling af Flammen Liga i Silkeborg. Ligaløbet her i Silkeborg var et af de mere tekniske løb, som virkelig, virkelig udfordrede de danske ryttere i år. Især på ruten er der tre nedkørsler, som vi så kigger på lige om lidt, som var afgørende for rytterne. Især de teknisk dygtige havde faktisk noget at vinde i år på den her rute, hvor vi normalt ser, at der er ikke så meget at vinde på de tekniske steder. Den første nedkørsel, vi kigger på, det er DH-nedkørselen, hvor der er et stort trædrop på, hvor det faktisk i år var hurtigere at tage droppet. Den næste, vi kigger på, det er Devil's Drop, som er, hvad kan man sige, en af de mere berygtede nedkørsler her i Silkeborg, hvor der virkelig også var noget at vinde i år, og som også er bygget om fra sidste år. Og til sidst, så kigger vi selvfølgelig på den dertilhørende Little Sister til Devil's Drop, som igen også er bygget om, og der især var noget at vinde på. Så lad os tage ud og kigger nu. Her står vi på droppet på DH nedkørslen, og vi har her B-linjen på min højre hånd, og droppet selvfølgelig på min venstre hånd. Droppet her er den direkte linje, derfor kan du holde meget mere fart ved at vælge den her. Hvor du så tager B-linjen på min højre hånd her, så skal man bremse væsentligt mere for at komme ned i fart og komme rundt. Derfor er droppet den hurtige linje at vælge. Her sidder vi droppet fra bunden, hvor man jo kan se, at det er noget mere skræmmende heroppe fra end op fra toppen. Hvilket jo igen er en af årsagerne til, at mange valgte ikke at køre den. Herover ser vi B-linjen, til gengæld, som kommer ned her og mødes med droppets linje. Droppets linje er som sagt den direkte linje, derfor er det den hurtigste. Hvor hvis man kommer heroppe fra, var det virkelig svært at holde sin fart. Især fordi den var meget mudret på dagen. Så er vi kommet til Devil's Drop, en af de mest berygtede nedkørsler, vi har her i Silkeborg. På den her nedkørsel, der er tre linjer, populært kørt til løbet i hvert fald. Den første er helt over til højre, hvor man kører så langt ud mod træerne her, som man kan, og egentlig tager alle de store sten, som vi kan se her. Det er en af de rigtig hurtige linjer, hvor man får en mere direkte linje ind på det stykke, der kommer bagefter. Det skal I nok få at se. Den næste linje, det er, hvor man kommer helt op fra højre, man kører så langt herudad, som man kan, og så krydser man ind over og kommer ud samme sted som på den anden linje. Igen, der får du en rigtig god indgangsvinkel til den sektion, der kommer lige hernede rundt i et sving. Den sidste af linjerne, det er at køre helt herude til højre i billedet og fortsætte hernede rundt. Problemet med den her linje, det er, at du får en rigtig dårlig indgang til svinget hernede. Linjen til gengæld er rigtig, rigtig nem hele vejen hernede til og ser meget mindre frygtindgydende ud opfra. Derfor var det her en af de foretrukne linjer blandt mange ryttere. Hvis du tager de to svære linjer, som kommer ud herover helt til venstre i billedet, så får du meget mere direkte linje ind i det sving hernede, som faktisk bliver en af de store udfordringer på det her nedkørsel. Tager du derimod den nemme linje helt over til højre, så får du et meget længere sving her, som gør, at det bliver meget sværere at komme rundt i svinget hernede. Så kommer vi til Devil's Little Sister, og imellem den her og Devil's Drop er der altså kun 100 meter, så man skal virkelig være koncentreret i hele den sektion her. På den her Little Sister, der er tre linjer, som er vigtige, for målet er at komme godt ned i næste sving hernede. De tre linjer er helt inde til venstre her, midt på, og så har vi faktisk en linje helt over til højre, hvor man ligesom dropper ned over den skrå rod der. Den her linje her er nok den letteste af dem alle sammen. Den i midten er den imellem, og den helt over er den sværeste. I samme måde kan man sige, at den letteste linje, der får du også det dårligste sving hernede, hvor den midterste, der får du det. Der har du lidt bedre med mulighed for at komme godt rundt i svinget. Og så tager den helt svær herover, så har du rigtig gode muligheder for at komme rundt i svinget hernede med god fart. Og også at komme rundt med en god linje til at komme hele vejen ned, uden at der er så stor risiko ved det. Når man tager toppen herop, så er formålet at komme godt rundt i svinget hernede. Det, som gør den hurtige linje rigtig god, er, at du kommer til at få en linje helt herover, helt yderst, så du får et stort, bredt sving hele vejen ned, og dermed kan holde fart rundt.